0 likes for den her. Whee! Kommer til at 10 likes for den her. Whee! 5 likes for den her spy. Whee! 15 likes for den her. 20 likes på den her. 50 likes for den her. Nej! Den faldt herned. Ja. Den ramte der. Ja, der ramte det der vindue, så fløj den derned. Ja, det var meget dumt, den var. Ja. 2 likes for den her. Ja, det gjorde det. Den her gang. 50 likes for den her. Du gjorde det. 1 likes for den her. 100 likes for den her. Og vi håber. Hui! Den er åben. Den er 1000 likes for mit bedste nu. Du må ikke ramme den, du. Jeg bliver så. 20.000 likes for den her. 90 likes for den her neglefiler. 3, 2, 1. Hui! Der røg ind til naboen, Mille. Nej, den gjorde. Er det ikke noget, det ikke? Mille vil nu vist ramme ind til naboen. Sikkert ikke. Ramme måske ind til naboen. Men så ærgerligt for den her. Den er allerede gået stykker. Så det er lige meget. Ja. Hej til den her video sammen med min Alvin. Hej, hej.